vores vaccine baserer sig på at efterligne HPV-vaccinen, som er en meget effektiv vaccine. I kender alle sammen den her. Det er en coronavirus, hvor vi har de her spike-proteiner på overfladen. Og igen er det dem, der fasthæfter sig til lungecellerne og på den måde kommer ind i kroppen. Så det vi har gjort, det er, at vi har taget de her spikes ud af den her meget, meget farlige virus. Og så har vi sat dem over på en helt ufarlig virus, som er vores egen, så den er tom, der er ingenting inde i den, men den ligner coronavirus. Og det vi så gør, det er, at vi sætter de her spike-proteiner fra coronavirus meget tæt om på hinanden. Og når vi så sprøjter det ind, så bliver det genkendt i kroppen som værende meget, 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 meget farligt, og man får et kraftigt respons imod den. Så vi leverer altså en kunstig partikel, som ligner den her, men som er ufarlig og faktisk mere potent, fordi vi kan sætte spikesene meget tættere.